Hej Ella. Hej. Hvem sidder du med her? Med tre hundvalper. Hvor mange er der på at tælle? 1, 2, 4. 4? 4 hundevalpe. 1, 2, 3, 4. Og det er pigerne. Det er pigerne først her. Og hvad har de fået på i dag? De har bambam og gul hæbbom. Og rød halsbånd, ja. Og så har vi skrevet navn på, ikke også? Så for eksempel på den her, der står der Sati. Og vi skal nok have lidt hjælp fra familien med at udtale det. Så kan vi kende dig, ikke også? Du har så travlt til at sutte på mig. Og, hej familie. Ja, jeg er så fin med mit gule halsbånd. Og så har vi her med lyserød, det er Stine og Rasmus, lille pige. Hej familie. Hun er også bare så smuk. Hvem ligger her bagved? Det var Sally, ikke også? Smukke Sally, og hun har fået rød halsbånd på. Ja, og så er der en, der putter heromme bagved dig, er der ikke det? Åh, du gaber Sally. Hvem er det, der putter heromme? Det er jo familien Mortensen, smukke pige. Åh, hej. Hej, prinsesse. Hej, prinsesse, ja. Hej, familie. Ja. Og de er bare så fine alle sammen, ikke også, Ella? Ja. Ja. Og de er så lidt ekstra blanke, fordi nu er de begyndt at få foder. Så kan man godt sådan blive lidt ekstra fedtet, hvis man nu kommer til at glide lidt rundt i sin madskål. Ja. Sådan er det. Også. Ja. Åh, hvor er de bare fine piger. Skal vi se, om drengene de også er fine? Ja. Hej, hej. Så har vi fået fat i drengene. Hør, Sella. Og de har også fået halsbånd på. Ja, I snakker lidt. Uff. Og her har vi Viggo. Hej familie. Og er så fin, han har fået sølvfarvet halsbånd på. Ja. Og lige bag ved Viggo. Prusit, Ella. Uff. Der sidder Noah. Ja. Hej Noah. Har du lige sovet? Din mor, han er selvfølgelig blå på. Ja. Han er så fin, hva'? Ja, han har fået brun på. Og det er jo ham, der skal hjem til Camilla og familien Schumann. Ja, I kan sådan snakke nu. Det er så flot. Ja, hej hej familie. Og hvem er det, der lige ligger her? Det er jo Nana og familiens. Ja, du vil gerne passe på ham. Han er bare også fin. Kan han ikke kigge herhen til familien? Hej, hej familie. Hej, hej. Han har fået fint gylden halsbånd på. Ja. Åh, hvor er du sej, du lige kan gå der. Bare lille herr Schumann. Er de bare nuttet, hva'? Ja, vi er så fine. Det er I alle sammen. Er det hyggeligt, eller? Hvad så, små malpe? Skal de lige se, at I er begyndt at gå lidt? Ej, det er flot. Det er flot, ja. Ja, I kommer over i den store kravlegård nu. Ja, det er I. Vi har fået halvdelen af den. Så skal I jo lige lære, at
Og det er toilettet herovre i den ene side. Og så er det legeværelse og soveplads over i den anden. Ikke også? Ja, ja, ja. Jamen, det er lidt noget værre noget. Det er lidt noget værre noget. Ja. Det er godt, mor hun er her. Mm. Lige lidt opblødt foder op, så bliver det også lidt nemmere for dem at finde ud af, hvor det er, at man skal sove og spise, og hvor det er, toilettet er, hvis det nu dufter med herover. Så tænker de ikke så meget, det er toilet. Nej. Ja, det er et stort sted der. Det er et stort sted. Mm, det er godt til jer. Nu kan I begynde at gå lidt. Nu kan I begynde at gå lidt længere. Ej, dygtig. Åh, det var godt. Ja, og så er der ved at være lidt ro på herude. Går de bare lige stille rundt. Falder til ro. Ja, bum, Noah. Du er lige ved at sejne, hva'? Var der ikke lang tid. Og I får lagt ned og puttet jer. Så sover de. Hej familie, vi ses.